Husk samtykke derude, også med kram. Og det er en artikel om, at der er et firma, som ligesom vælger at sige, at deres medarbejdere skal kramme hinanden. Ja. Når de møder ind, og når de går hjem. Nej. Altså, jeg synes, det er kæmpe start med at stoppe. Lige nu, der arbejder jeg jo i en virksomhed, hvor vi er 20 mennesker plus minus. Så ret tæt virksomhed. Ja, det er jo det. Ja. Så er det 40 krammer om dagen, hvis jeg skal kramme hej og kramme af. Men jeg synes bare, det er meget tid at sætte af i løbet af en dag, og skal aflægge 40 krammer ved kasse 1. Og så prøv at tænke på sådan en virksomhed som ude ved Viking, hvor de er, hvor mange? Over 100. Ja. Men så prøv lige at forestille dig, også altså, hvis det var en ny medarbejder, og så siger din chef, jamen, faktisk forresten så kutyme her, vi krammer. Altid. Kæft, det vil være noget af det mest særlige. Kæft, det er underligt. Så er man sådan, jamen, krammer vi nu, eller når man går ind og ud af døren, eller? Nu, efter arbejdstid, inden pause, hvornår? Altså, skemalæg det, hvor vi alle sammen stiller os op på en række. Ja. Så er der krammer, så roterer vi rundt. Altså, og er det fyringsgrundlag, hvis jeg ikke gør det? Ja. Altså, hvad fanden sker der? Jeg synes, kram skal være frivillig. Ja. Det synes jeg, fordi det er så personligt, hvad man har holdninger til det. Ja.